Vi har fået helt nyt merchandise, både tracksuits, musimot rygsækker og caps, udover alt det andet, vi de har. Jeg vil blive virkelig glad, hvis I smutter det ned på linket i beskrivelsen og køb det, inden det er for sent. Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video kanal. Og i dag, der er det simpelthen endnu mere lifting simulator. Og øh, I vil virkelig gerne se mere, fordi at, øh, den video, den, er, øh, den klarer sig ret godt. Så jeg håber, at I gerne vil se mere af det her lifting simulator, fordi at, øh, ja... Vi skal simpelthen prøve at se, om vi kan komme i flere prestige, fandt jeg ud af, det var, men det hedder ikke på stis, det hedder stage. Så vi kom, sidste episode kom vi i, nemlig i stage 1. Alle er i stage 0, som I kan se her. Og oh, der er faktisk ret mange, der er kommet i stage her. Men der er nogle i stage 0, øhm, og så er vi stage 1, som er rebirth 1. Øhm, men øh, vi skal prøve at se, om vi kommer op på 2 og 3 og 4 og sådan noget i den her episode. Det kan vi nok ikke. Vi kan måske komme en højere op, jeg ved det ikke. Øhm, men øh, jeg har farmet en lille bitte smule, så hvis vi nu lige sælger her. Bum, 37 millioner. Og den næste stage, vi skal have her i body, altså den koster 150 millioner. Så der går lige lidt, men vi kan jo måske lige hurtigt gøre det lidt bedre ved at købe en motorcykel. Øh, køb og øh, et øh, hvad hedder det. Sådan et. Øh, et skab, hvor man beholder sine penge, så der ikke er nogen der tager dem øhm, Og så. En den her sådan, så vi kan have 60 millioner plads. Det er altså ret godt. Okay, hvor meget får vi nu hver gang vi gør sådan. her? Wow, det var en. Boop, boop, boop. Du. Og vi bliver kæmpe store, vi bare gør det en gang. Okay, og vi får 33.000 muskler. Hver gang vi, vi løfter den her en gang Det er mange muskler Okay, øh, men i hvert fald så øh, Så er der kommet nogle nye ting i shoppen Der er for eksempel kommet øh, Der er kommet en playerhunter Fame protection, fame Eller double fame er der kommet Ved du hvad jeg har lyst til at købe? Jeg har lyst til at købe infinite size Det vil sige, der er ikke noget, altså det er infinite backpack Kan man også godt sige Det kunne være virkelig sejt at købe den, jeg ved godt den er dyr Men den har jeg så lyst til at købe 1600, det gør vi Plus jeg tænker også at vi køber VIP Um, fordi at uh, fordi der står 50 der står no, stå opening sale. Der er 50% uh, rabat lige nu, så den kan vi da også godt lige købe. Og jeg tror faktisk at den der vip ting, den gør at um, hvis vi går herover i buy, så er der jo faktisk nogle Robux ting, for eksempel hvis vi går herop. øh uh, lad os lige se her. Hvor er den? Der, for eksempel Dumbbell, I kan se den her Dumbbell her, den koster rigtig 399 øh, Robux Den har vi nu fået med i VIP, så næste gang vi går i, i Prestige, eller Stage, eller Rebirth øhm, Og vi starter forfra, så i stedet for at starte forfra med den her Pencil her Så kan vi altså tage den her Dumbbell her Og, øh, og så kan vi allerede løfte lidt, og være lidt på forkant øhm, Så det er faktisk virkelig godt, det er, det er også noget af det VIP gør Okay, så nu skal vi simpelthen løfte, oh, okay jeg kom til at tage den på, så nu, har, nu får vi kun 200 muskler Det var ikke meningen, meningen var at vi skulle tage den her Safe her Bum, sådan der, nu, nu burde det gå lidt hurtigere, sådan der, okay, så, nu kan vi simpelthen have uendelig meget, øh, uendelig meget, øh, ja, hvad hedder det der, muskler, eller hvad det hedder, jeg ved ikke, om vi så kan blive uendelig store, bliver vi overhovedet større lige nu, det er svært at se, ikke? bliver vi større, jo, vi bliver lidt større, jeg kan godt mærke sådan, den lige, den lige, jeg løfter mig lige lidt, lup, der, der løfter jeg mig lidt, og så, lup, der løfter jeg mig lidt, så, det er meget lidt, øhm, så, når vi, hvis vi skal være så store der, så skal vi nok, bare have lidt flere, øh, lidt flere stage, eller hvad det hedder, og plus vi skal nok også have en lidt større, en lidt bedre ting over løft, tror jeg. Det er i hvert fald det, er i hvert fald det jeg tror. Um, okay, så nu tror jeg egentlig bare, der er også noget, der hedder hunt. Nå, det er det der player hunt. aner ikke, hvad det gør. Så, kan man, så er der også kommet en ny, ny stats her. Så kan man se her, at øh, mit navn, det er spider hvor meget fame jeg har. Jeg aner ikke, hvordan man får fame. Det, er, det gør man nok ved at dræbe nogle onde mennesker, tror jeg. Lidt usikker. Øh, uh, totalt hvor mange muskler vi har. Uh, vi har 29 millioner total. Se, vi har kun 4 millioner herovre, men vi har 29 millioner her. Og det er simpelthen fordi, at det var meget vi har haft i alt. Selv når vi har solgt alt muligt og alt muligt, Og sådan, hver gang vi har solgt noget, så er den her ikke startet forfra. Uh, hvor meget liv vi har. Vi har uh, 51 millioner liv. Det er ret meget liv. Hvor meget skade vi lige nu har. Lige nu skader vi 10 millioner. Det er ret godt. Og vi er i 17 i størrelse. Og vi løber uh, 6, Nej, vi løber 60 hurtigt. Så ja, det ved jeg ikke helt. Øh, vi kan godt prøve at dræbe ham der. Nej, det gider jeg faktisk ikke. Han er en bully. Oh, han er en bully. Hvis vi dræber ham, så fik vi new fame. Nu er vi nice guy. Se, vi er blevet en nice guy, fordi vi dræbte en, en mobber. Vi dræbte en, der var en mobber, så derfor så blev vi en nice guy. Hvis vi nu havde dræbt en, der var en god person. For eksempel ham, der han er bodyguard. Eller der er en eller anden, måske en anden. Jeg ved ikke, hvad han der er. Og han er også bully. Bully. Boink. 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 Nej, hvad? Ved jeg jeg mistede to fame. Jeg mistede to fingre, Jeg tror, det var fordi, jeg kom til at ramme en eller anden, der ikke var. De der små nogle der, det er altså også svært at se. Han ligner mig! Han ligner mig! Det er mig! Vent, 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 vent. Vi går lige hurtigt over. Vi går lige hurtigt over i sæde. Og så bliver vi lige så, lige så lille som ham. Så! Vi er lige så, vi lige så lille som ham. Det er mig! Hi, <laughs> Hej mig! Ej, dumt. Uh, okay. Nå, no, men... Hjælp! Hjælp, jeg Okay, <laughs> færdig. Okay, Så øhm, nu skal vi simpelthen bare hurtigt lige have nogle flere penge. Så vi... Wow, okay, ham der han blev hurtigt. Er du sindssyg? Okay, okay, ro på. Ro på. Øh, hvad var det næste ting, vi øh, kunne købe her? Det er 30 millioner for noget. Spørgsmålet er, om vi skal købe den her for 30 millioner. Eller om vi skal spare op til det her body altar 150 millioner. Så får vi nemlig fem gange så meget. et liv øh, jeg har fem gange så meget liv, skade Og hvor hurtigt vi, øh, vi får hvad hedder det vi, ja, vi, får muskler Og vi løber tre gange så hurtigt Og herover er det kun to gange Så ved du hvad Det her ikke Det er altså ikke dumt Det synes jeg faktisk lidt øh, ved du hvad Jeg tror faktisk det er det vi gør Vi kommer til at, og øh, farm farme her Uden at købe noget som helst andet Så farmer vi bare indtil vi har 150 millioner Det kommer til at tage noget tid Men øh, det er jeg faktisk villig til at gøre Okay Vi har simpelthen Jeg har skaffet mig øh, ret meget her øh, 59 millioner næsten 60 millioner, hvis vi lige smutter. Åh oh nej, det kan vi ikke gå vi, vi, går den her vej. Vi skal lige se, sådan der 60 millioner har vi nu. Vi sælger 139 millioner. Vi tæt på. Vi er meget tæt på. Vi er der ikke helt endnu, men vi er virkelig tæt på. Danser han? Han danser med... Ej, det er dumt. Han danser, mens han træner. Og... Undskyld. Står jeg overhovedet? Hvorfor kom jeg der overhovedet? Ja, det ved jeg ikke. Nå. Okay, det var, Hvorfor kan man danse samtidig? Og I har også fortalt mig, hvordan man får de her emotes her. Det er noget, man, man køber. Nå, hvad, What? der står? Der står de disse, altså de, de er, de fjernet i, den her, øh, det her spil. Han danser der derovre. What? Det giver da ingen mening. Hmm. Ja, det ved jeg ikke. Det ved jeg ved ikke, hvordan han kan gøre det. Er det nu? Boop! 51! 151! Ja tak. og oh, se, vi er døde der. Og på lige at se, der kommer sådan en ny uh, death screen sådan, så i det der, det blev, helt, det blev helt sort eller gråt, og så kom der sådan en, ja, det, var, det er ret sejt faktisk, men okay, lad os egentlig prøve nu. Body Alter, stage 2, bye. Har vi købt? Ja, vi har købt den nu. Equip der. Nu er vi så, prøv at se, hvor hurtigt vi er. Vi er mega hurtigt. Og så kan vi over i bye her, og så kan vi købe, hvad øhm, kan vi købe? Vi købe den her dumbbell, buy now. Sådan der, purchase, vi har den på nu. Og så skal vi den her, whoop, Nu får vi 550 hver eneste gang. Vi starter med 550. Normalt skulle vi starte med at få en, kan man godt sige, ikke? Men nu får vi altså 550 muscle hver eneste gang. Det er altså vildt godt, det her. Okay, um, og nu er vi oppe på to her. Der er faktisk en her, der er oppe på tre, tredje stage. Kan man se, er der, er der kommet et leaderboard, hvor man kan se, hvor mange stage folk har? Nå ja, der er jo faktisk ikke, engang, der er jo ikke uendelig stage. Hvad er det, der? Det er Heroic Leaderboard. Notorious Leaderboard. Highest Kill Leaderboard. Biggest Size. og oh, ja, det er, hvor store folk er. Huh! De er noget op på t og quadrillioner Trillion og quadrillion Okay, øh, ja vi er ikke engang kommet op Jo vi kommer op på million <laughs> Vi kommer op på million, så er det bare lige billion Og trillion og quadrillion Så det, ja øh, yep, det kommer til at tage noget tid Men øh, ved du hvad, vi arbejder på det Hvor mange var der egentlig af dem her Der var 3 og oh, 5 billioner Sådan der, så der er seks i alt øhm, Så ja dem der ligger der De er nok alle sammen op på øh, 6. stage tror jeg Ellers, så, ja, ellers så er det nok lidt svært at få så mange, af de, så mange muskler, som de har Wow, okay, de kæmper der Det må jeg gerne gøre Jeg er bare oppe på stage 2 her I skal ikke tænke på mig Jeg klarer den den herovre um, Kan man scrolle her? Det kan man Okay, hvad, hvad er folk på? Der er en, der er på 1 der 1, 1 2 og 3 Okay, så der er 2, der på 2 Kan jeg se Og så er der en, der på 3 Og resten er på 1 og 0 Okay um, Hvis vi nu sælger det her, vi har fået nu 141.000 hvor, hvor meget længere ned kan vi gøre, komme? Wow, okay, vi kan faktisk komme ret langt ned herind. Bum. Sådan der. Før fik vi 500, nu får vi... 5.500. Nå, nå, okay, ja, ja. Det er faktisk ret godt, det her. Men øhm, det er jo selvfølgelig et ret grindy spil. Der er ikke rigtig mere sådan lige nu. Det er et ret nyt spil også. Det er kommet ud i sådan lidt under en måned. Øhm, så selvfølgelig er det meget nyt. Der kommer også helt sikkert mere. Fordi de har allerede opdateret spillet, som I så her. Så det, det vidner bare om, at øh, der er mange, der nemlig bare laver et simulatorspil, og så laver de det bare, og så går de videre til et nyt simuleret uden at opdatere det. Men det her, det ser ud som om det er også virkelig populært. Så det ser også ud som om, at det kommer til at blive opdateret. Og det glæder mig meget til, at der kommer endnu flere ting end det her. Fordi det er i hvert fald godt lavet, kan man sige. Så det glæder mig rigtig meget til. Jeg har faktisk lige læst, at de skriver også, hvad det er, der kommer i næste opdatering. Og i næste opdatering, så skriver de, eller ikke i næste, men de i hvert fald, der står det, der vil komme. Så det vil sige, det kan også godt være, at det er næste opdatering, det kan også godt være, at det er om flere opdateringer. Men der står øh, noget det er lidt mere kedeligt, står der bare, at der kommer flere af de der øh, gener, og, eller hvad det hedder, flere ting, man kan løfte og sådan noget. Det er jo ikke så spændende. Men det, der er spændende, det er, at der står, at der kommer bosser, som man kan dræbe, og så kan man få skills. Man kan få mega gode skills fra dem. Det glæder mig meget til. Så det vil sige, at man skal bruge sin styrke til at dræbe bosser. Det glæder mig virkelig meget til. Og plus, at der kommer også øh, pets. Det er selvfølgelig. Mm, jeg havde håbet, lidt håbet, at det her ville være uden pets. Fordi pets er der i alt. Altså, der er helt sikkert pets over det hele. Nu hvor at Pet Simulator lavede det, og nogen før, Pet Simulator nok også. Sådan noget. Så der, der er pets over det hele. Hver gang du kan ikke have simulatorspil. Du kan ikke engang have et spil uden pets, er jeg ret sikker på nu i Roblox. Så det er selvfølgelig lidt at de også hopper med på petsbølgen. Øhm, men øh, det, er, det er selvfølgelig også fint nok. Men jeg glæder mig i hvert fald mega meget til bosser Og. Øh, og så kommer der også et eller andet der står også, der kommer nogle flere tutorials, som man som man ikke var i tvivl om hvad man skulle ud og det ved jeg ikke det det er også fint nok um, der står også et eller andet med settings man kan toggle uh, sell muscle on hvad er det med sell muscle on hvad det, hvis vi ikke vil sælge eller rank på aura reveal på conceal power rank Nej, det er den anden. rank Nå, no, det er det samme. Jeg er meget i tvivl. Vent, jeg tror, jeg ved, hvad det der rank er. Fordi kan du se, over ham der, der, står der hulk. Over for eksempel ham der. Der står der buff. Så det er en anden rank. Over ham her, der står der også buff. Og ham der, der står der decent. Buff. Øhm, lad os prøve at finde nogle af de andre. Hulk. Der står også hulk over mig. Ham der står der beast over. Og hvad står der over ham her herover? Altså der står nice guy. Det, der, det, det er vores fame. Men hulk, det er det, jeg taler om. Øhm, okay, og her, ham der er nice guy, hvad der står der så? Det kan man ikke se Jo, det står der, Hulk også, han er også Hulk Der burde være et eller andet, er der ikke et eller andet leaderboard, eller ikke leaderboard, men er der ikke et eller andet sted, hvor man kan se, hvad det er, man er lige nu? Det kunne være fedt Fordi jeg ved ikke, hvad kommer efter, det er nok Beast, der kommer efter, uh, Hulk, fordi hvis vi kigger herop. Ham der, han hedder, uh, ham der der, ja, han er den, der har tre i stage uh, og han er, han er Beast, så det er nok efterhullet. Så hver gang der står rank up, Så kommer jeg til at hede noget nyt herop. Det er ret smart Okay Men jeg ved bare ikke, jeg ved bare ikke lige hvor man kan se Hvad man, hvad man kommer til at hede. Nej. Det ved jeg faktisk ikke Okay lad os bare sælge her igen Bye. Og så 3 millioner Så kan vi faktisk købe en sådan en her Bum Så skal vi simpelthen bare løfte med den her nu får vi 22.000 Ja yeah, ja yeah, ja yeah. Og oh, de dræber hinanden skal jeg være med til at dræbe folk? Jeg kunne faktisk godt være med til at dræbe folk. Men jeg tror, vi skal lige det have noget mere, fordi I kan prøve at se her. Vores stats, de er ikke så høje, og jo mere vi løfter, jo, jo højere bliver de. Um, så hvis det er, at vi lige løfter lidt. Meget, mener jeg. Vi løfter meget. Og så bagefter det. Så kan vi altså lige se, uh, om vi faktisk har lyst til at angribe nogle af dem. Vi kan for eksempel lige kigge her. Så kan vi lige se. Lige nu så er vi oppe på 1 million. Um, 1 million her. Så er der dem, der har 15 millioner, 77 millioner og 158 millioner. Så alle, undtagen de tre, kan vi dræbe. Lige nu faktisk. Og det er jo, det er jo de tre store der. De tre, der er store lige her. Dem kan vi dræbe. Så det er jo faktisk ret let så ved vi lige præcis, hvem det er, vi skal gå efter. Uh, hvis, vi nu bare, hvis jeg nu bare holder den her slå-knap inde, ikke? og så bare slår. Kan jeg ikke slå ham her? Hvorfor kan jeg ikke slå ham her? Øhm, um, hvor er den døden? Det ved jeg faktisk ikke. Hvis jeg nu bare går herover, og så bare står og klikker på alt. Åh, oh, nej, jeg kommer til at sælge. Det er dumt, fordi prøv at se, hvis vi går ind i stats nu, ikke? Wow, okay, det var min um, hvis vi går ind i stats nu, ikke? Prøv at se. Nu har vi kun 200.000 uh, damage. Så hver gang vi sælger, så mister vi det hele, mister vi alt vores liv og al vores damage, så skal vi øh, bygge det op igen. Det er selvfølgelig lidt irriterende. Um, ja, så vi skal ikke, det er, det, er, faktisk ret smart at dem der at være derovre, fordi hvis de er derovre, så hvis det er, at man prøver at gå hen og dræbe dem, så kommer man selv til at vi mistede tre fame der. Kan vi dræbe dem her? Jeg kan ikke engang ramme dem. Spark. Kan spark. Bum. Åh, oh, det kan være, det hjælper at spark. Det ved jeg ikke. Boop. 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 Okay, det er som om de ikke dør Jeg står og tramper på dem, hvorfor dør de ikke Nå, ja, det ved jeg ikke, okay I hvert fald, vi skal lige løfte lidt videre her Og vi er blevet bully nu, nu er vi simpelthen blevet mobber Ja, det er vel uheldigt Og oh, ham der, han er en jerk <laughs> Det er værre, ej, det er ikke godt, okay Så ja, vi skal ikke, jeg tror ikke vi behøver så at kigge så meget Vi har nu tre killstreak, men det er lidt ligegyldigt Jeg tænker killstreak, mm, det gør ikke noget. Men indtil videre i hvert fald, så er der ikke så meget mere igen at lave. Vi kommer i stage 2 i den her episode, så det er jo meget godt. Uh, men jeg glæder mig lidt til, at der kommer de der bosser, så kan det være, at, og måske også pets, så kan det være, at uh, vi kan lave en hel masse flere ting, men ellers så lige nu, så er det meget det samme, som det var i sidste episode. Det er bare at farm der ud af. Og ja, det eneste det er, at det bare kommer til at tage tid. Og øhm, der er jo ikke rigtig noget nyt, det er bare, at jeg skal stå her og farme. Og det er, det er det, der er lidt nede ved simulatorspil. Uh, det er derfor, at jeg for eksempel godt kan lide Wizard Simulator. Fordi mange, altså ord simulator er jo det her med, at man bare står og altså, faktisk så Simulator -spil, ikke? Det er, jo, det er jo faktisk... Altså simulator betyder, at man efterligner noget. Altså at man simulerer det. Så det, det er mere sådan realistisk, hvis, hvis der er for fx de der farming-simulator. Altså som, som er de der andre spil, hvor man, hvor man skal køre lastbil. Og, som om man er en farmer. Og nu er det weight- eller lifting-simulator. Så nu simulerer vi, altså vi lader som om, at vi er en, der løfter ting. Så det kan man godt sige, det er rigtigt nok, men... Hvad hedder det, men bare det her, de her simulere det bærer præg af at man skal bare stå her og farme meget Og det kan jeg godt lide, men det er bare ikke så optagevenligt, Altså jeg mener, der er ikke så meget om tale om lige nu Jeg står og bare og løfter en, hvad hedder de der vand Jeg ved ikke, hvad de der hedder Jeg står og løfter en eller anden rød ting Og, og der, er ikke så meget, der er jo ikke så meget at tale om der Så, åh oh nej, nej du, oh, det er lidt, nå Ja, men i hvert fald så, så er det nok derfor at jeg bare venter til næste episode Hvor der nok kommer bosser så, øh, så der vil jeg bare sige tak fordi I så med kan den video Hvis I kunne lide den, må I mange sådan like Og subscribe til min kanal Og så er der gerne at sige, inden vi ses til den næste video Ej